Hej, du taler med Kasper. Mit kvikkort var gået i stykker, og så fik jeg et nyt her for ikke så lang tid siden. Men da jeg var ude og køre her i går, der har jeg måtte, jeg tror, jeg har tabt det på en eller anden måde. Så jeg ved ikke lige, hvad jeg gør, så om jeg så skal... For helvede, mand! For helvede. Og jeg begyndte at få det lidt bedre. Jeg er stadig ved at dø i varmen, men det er altså det. Nu har vi fået bestilt nyt buskort. Jan og dem om displayet, de kunne ikke finde det, så jeg ikke, jeg tror fandme, at man siger, så dem var det heller ikke med. Så jeg tror sgu, jeg har tabt det. Og så kan man heldigvis gøre det over, computeren fandt lige ud af, bare gå ind og bestille et nyt. Det meste, altså jeg havde jo 2 buskort på mig. Jeg havde det, da jeg havde midlertid, indtil jeg fik det andet, hvor jeg havde lagt sådan nogle par kroner over på. Og der havde jeg 1 tur tilbage, og så kunne jeg gå op og aflevere den. Og det er sådan lidt, ja, så du har ikke spildt nogen penge på det, eller det koster ikke noget nyt at få et nyt buskort. Men jeg havde lagt et depositum med det, jeg havde midlertidigt, jeg havde lagt et depositum på 150 kroner at få tilbage, så det er bare sådan lidt, åh, sur fucking røv, man, jeg lige skulle tabe det. Men ja, jeg tror, jeg prøver at komme i tøjet og lige komme ud og få noget luft og sådan noget, så jeg ikke bare sidder herinde og bare damper den hele dag, fordi hold kæft, man, jeg er stadigvæk helt slatten, altså. Jeg er ikke ondt i hovedet mere, min hals, den er stadig lidt fucked, som I kan høre, men ja, bare lad os... Lad os se, om vi kan få dagen til at gå med. Noget, jeg aldrig helt har forstået, det er, at man skal tilmelde sig de der post-nej-tak. Hvorfor er det, man skal det? Eller nej, reklamer-nej-tak. Hvorfor er det, man skal det? Altså, fordi... Det er ulovligt at sende spam til folk, hvis de ikke har tilmeldt sig det. Så folk, de finder på en mulig mærkelig måde, eller firmaer, der finder på en mulig mærkelig måde, hvor man tilmelder sig det, og så må de spamme en løs. Men hvorfor fanden er det, at de må gøre det over posten? Altså, det er sådan lidt... Ah, men jeg skal bare spamme din postkasse op. Man burde, i stedet for at sige post, eller reklamer, nej tak, så burde man tilmelde sig reklamer, ja tak. Altså, for... Det er jo fucking dumt, altså. Og så er det hvert år, hvorfor, skal man kun, hvorfor kan man ikke kun tilmelde sig en gang? Det er ikke, fordi jeg ændrer mening. Et år efter, sådan, nu vil jeg gerne have reklamer. Åh, men altså. Hallo? Hallo? Hvad laver du? Jeg snakker med dig, hvad laver du? Nå, det jeg snakker med dig. Nå, for helvede. Det var fordi, jeg tænkte på, om du gav mig med på Bull. På Bull? Mm. I dag? Og du lige i dag, der kan jeg sgu... Hold nu din kæft og lidt røvhullet, mand. Det er sgu rigtigt. Og vi er på vej ned til bussen. Jeg får lige en ostemad på noget knækbrød. Vi har vejen til byen. Jeg har fået lidt bedre, eller faktisk meget bedre. Så jeg tænkte, at jeg lige skulle ud lige og opleve lidt og lige få noget luft og sådan noget. Så at jeg ikke bare var helt indlukket hele dagen. Så vi er på vejen til byen, og vi skal møde ind til Mathias og dem. Og så ser vi ligesom, hvad der kommer til at ske derfra. Det bliver en god bustur. Jeg er lige kommet ud inden for den varmeste bus, jeg nogensinde har kørt i. Så synes jeg har fået det dårligt, at jeg sidder hver inde i den, skulle stå op, men der var intet. Jeg har synes fået det fysisk dårligt, at jeg kører i den. Jeg smider normalt, ikke? Og derinde, jeg føler jo ved at besvime til sidst. Jeg skal lige have noget kold luft. Altså, det er køligt, det luft, der er herude lige nu, selvom solen er her. I forhold til det der, det var en sauna, det var. Jeg tror, hvis der havde kørt nogle ældre med i den der, hvis jeg havde Freja med, hun havde fået det dårligt, mand. Det er fandme vildt, at man kan overhovedet have så mange mennesker med i en bus, mand. Jeg skal lige sidde lidt og få lige vejret, inden jeg går videre. Det var fandme forfærdeligt, den der oplevelse der. Det er sådan nogle ting, jeg elsker ved offentlig transport. Det er, at de virkelig har styr på det, så de næsten slår deres passagerer ihjel. Jeg havde det, som om jeg var ved at besvime, fordi jeg sådan begyndte sådan, wow. Med Mathias, som burde med ham på banegården lige om lidt. Altså, det ikke allerede er her. Så lad os lige se, om vi kan finde ham. Skriver du til mig, eller hvad? Hvad? Skriver du til mig, eller hvad? Nej, jeg går og skriver med Christian. Hvad skal du? Er du okay? Ja, det er fint, ikke? Der er 2 måske. Jeg kan mærke det.
Fuck, det er koldt, man. Jeg er på vej til Bull. Det er det, jeg har sagt. Det gør mig at have noget frødder. Det er ret... Øj, jeg kunne slet ikke spise noget rigtigt. Jeg har koldsved og ved at dø. Jeg har taget billeder fra alle sider derinde der. Filmede de bare? Ja, så drejede bare hele vejen med rundt. Det mest mærkelige var, at det var en far, der gjorde det. Hej drenge inden for Bull, hvis I ser det her, ikke? Så det kan godt være, at jeres far ikke kan finde ud af at sige det til jer. Men hvis I vil have billeder af folk, så går over og spørger folk, i stedet for bare at sidde og tage dem en kilometers penge væk. Det er meget mærkeligt. Touché. Skal du sige noget til drengene? Jeg siger bare touché for dem. Ja. Jeg håber alligevel, I havde en god aften med jeres far på Bull. Det er nu bare for at få det fysisk dårligt. Kan du ikke bare lige tage sådan en lavkage, Mathias? Super. Skal vi bare lige hjem og have sådan en lavkage? Nu er klokken, den er... Den er sgu da ikke åben slikparadis nu. Klokken er næsten 11:30. 7-11 er åben, du. Vi skal på 7-11, så ja. SOS, eller hvad? Tror du det? Det er det. Eller det nøje. Ej, det er lidt for hurtigt, hvis det skal være SOS. Det ligner ikke noget, man kan gøre med fingrene, det der gør. Nej, men det er opgangen. Det er fordi, det er opgangen. Ja. Det er den øverste lampe i opgangen, du kan se, det skinner ned under. Det var, hvis det var SOS, er det i hvert fald en, der har fået epilepsianfald. Det skal man heller ikke gøre at grine med. Nej. Så er du bare snapper, eller hvad? Det ligner i hvert fald noget for en horrorfilm. Overvej, hvis der bare lige pludselig står en dame og kigger ned i sådan et splitsekund. Det vil være nøjeren. Så man gået hele vejen derop igennem byen. Og tænkt, det er dejligt køligt, og jeg ser meget normal ud. Så finder man ud af, når man kommer hele vejen frem, at en skjorte, der står ned helt nedringet. Akawi! Er det den der, eller hvad? Ja, det er. Og jeg vil hoppe i seng nu, eller på madras. Og så skal vi op i morgen tidlig, eller det skal vi ikke, men vi skal i hvert fald op i morgen. Så vi ses, tak fordi I så med. Hej hej. Det er sygt nok, eller? Hej, hej.